Hvis vi ikke havde haft vores lokalsamfund herude, så havde det blevet rigtig svært at starte en gårdbutik op, for skulle de have kørt rigtig langt efter det, så havde vi nok aldrig kommet i gang. Hvis der ikke var et attraktivt miljø her omkring med institutioner og gode naboer osv., så tror jeg rigtig meget, vi vil overveje, om det skulle være et sted, vi vil fortsætte med at bo. Så vil det ikke være attraktivt for os at være her. Så vil vi ikke kunne få det til at gå op med jobs og de muligheder, vi ser her. Altså, hvis jeg ikke havde de lokale foreninger og de lokale beboere, jamen så synes jeg, det ville blive ekstremt kedeligt jo. Men ved at jeg har et godt lokalsamfund tæt på, så skal de skal nok fortælle mig, hvis jeg har lavet noget, der ikke er godt. Hvad er det bedste ved dit liv på landet? Kunne det blive bedre? Eller går det den forkerte vej? Familielandbruget arbejder for det gode liv på landet. For os alle sammen. Vil du være med?